Og velkommen tilbage. Vi kom til, at vi skulle ned og snakke med en eller anden, og så... All right, but you just watch yourself. Tak. I might not be so lenient. Tak. Jeg skal ned og snakke med dig. Det er vigtigt. Jeg ved ikke lige, hvad det er, men... Lead us to your Sybil. What are you doing in here? Stay where you are. The mother will deal with you. Here she is. Tak. God damn it. And just what do you think you're doing? Unfortunately, you have committed a breach and must... Normally... Luckily for you, there are more press... The ceremony... I don't expect you to... Suffice to say, through the protocol, if you can travel there and retrieve our young Sybil, your transgression will be forgiven. We believe the... Now move quickly. The girl must be brought to the temple as soon as possible. Have you heard of the blessing? Or give you strength if you have... Typically, we avoid bestowing it upon men. But for the Sybil's escort... Yeah. Jeg skal nok skaffe den der pigebarn. En er ikke, hvem det er. Fuck det. Står du stadig her? Wait. I know you. Ja, jeg var her for et sekund siden. And it's time to pay for your crimes. Good enough. I'll just confiscate any stolen goods you're carrying. Ja. Undskyld. Prøv at se, hvis jeg ikke var kommet derned, så ville jeg ikke gå ned. Hi there. Ja. Debella's blessing to you. Tak. Jeg elsker også dig. Gud bevare Danmark. Hvad skal jeg sige? Nå, så skal jeg flyve, hvis jeg kan. Hvor er det så, hun er hende der? Hun er der. Jeg har en svær. Jeg er farlig. Godt så. Var hun ikke her? Så var hun så alligevel ikke. Jamen. Døde. Hvad sker der, mand? Der stod sgu hun bare der. Ja, men den siger da, ja, den er der. Gider ikke åbne en dør, som jeg ikke må åbne. Jeg vil godt, jeg er en 7, men... Jeg plejer ikke at være særlig positivt ved at åbne døre, som man ikke må åbne. Jeg har selvfølgelig ikke prøvet det endnu. Eller, på den måde. Er du åben nu? Er du åben? Nej, der er ikke åben endnu. Dammit, hvad sker der for de her? Du skal da slet ikke stå og klo. Dum for. Også dig. Hvad fanden har jeg gjort? Jeg har slået en for ihjel. Divine smile on you, friend. Oh my. You'll want to talk to Enmon about that. Oh my. You'll want to talk to Enmon about that. All right then. Hvor hun så hen? Hvor nu op med skyde efter mig? Jeg stod en ged ihjel. Det må man ikke. Man må ikke slå gedder ihjel, Kasper. Dø. Men nu står jeg altså ikke pilanæs, men det er fordi, det kører helvedes til. Okay, husk, man må ikke slå gedder ihjel. Ej, hvor irriterer du. Godt. Det er så godt, man har en næse. Nå, hvor er du hen? Der var du. Jeg skal snakke med dig. Jeg skal finde en pige. Finally. Oh my. Oh my. I want to talk to Enmon about
that. Yeah, yeah. Hej. Hvor er I henne? Sarnak mine is open again. How am I supposed to handle all this work? Stop music. Fordi den skal jeg hakke, før der kommer noget. Sådan der, tak. Jo, jeg fandt ikke noget. Skålår. Jamen, jeg skal bruge noget jern og sådan noget, så jeg kan opgradere mine ting. Jeg kan opgradere min... Jeg skal lige se på min kamera, om det lytter noget der. Det ser ud, som om den fanger det rigtigt. Nej! Don't have anything to... You're not from here. Damn it, man. Are you trying to taunt us? Our daughter, Theotra, was taken from here. The Forsworn descended and... They didn't talk. It was the Forsworn from Broken Tower. Never been much trouble before. What's it... That's good of you. If you were to save her, I would be very grateful. I don't think there's anything I could give you, though. Karth Wasten doesn't need outsiders prying in our business. Oh, did you need something? Ja, noget jern og lidt diamant måske, hvis du har. You should talk to Ina Thatch. He's in. Det har du ikke. No, fuck dig. Så går jeg bare. Eller jeg hopper. Hop, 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 hop. Gør det. Pop, pop, pop. Pop, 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 pop. Der er også med dig, tøste pige. May your weapons be sharp. Nå, okay. And your prey fresh. Så skal jeg se, hvor det er. Så havner jeg lige der, hvor jeg skal være. Dejligt. Så prøver jeg ikke bruge tid på at løbe derover. Det er altid en dårlig ting. Pop, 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 pop. Næh. Min hest. Åh, nej. Lige se. Hello. Who's there? Ikke nogen. Undskyld, det var ikke min vilje. Hvem kom væk herfra? Hun mistede hovedet. Den havde jeg ikke set. Kill that bitch. Kraft med mig, provokerer mig næste gang. Okay. Hun er altså dum, Kasper. Okay. Kraft med ikke sige sådan noget til mig. Over here.
Det var da også one hit, one kill. Au. You won't get the best of me. Jeg vil godt lige vende lidt hurtigere op end normalt, men det er fordi jeg bruger en en speciel mod til det. Så er det der. Nå, hvor skal jeg hen? Derovre. Godt. Jeg skal hen og redde denne pigebar. Det er nok hot. Åh, det er da hot. Så er de ødelagt trappen. Hvad fanden sker der for det? Det er meningen, de skal lave nogle elevatorer. Godt, jeg skal det. Hvis jeg kan kende dem ret, så gemmer der et eller andet her. Ah, fuck. Da fuck, så skal jeg tilbage igen. Dejligt. Skønt. Vidunderligt. Er der noget, som det kan være bedre? Ja, at man skal... dræbe dem alle sammen. Men hvor fuck skal jeg hen? Skal jeg den vej? Og sådan der er der. Fanden. Det ser ud som om man kan gå den vej. Skyrim. Hvad fanden? Det ser ud som om man kan gå igennem her. Men det kan man ikke. Det er heroppe jeg skal. Det tror jeg har været før. Jeg er en af det ikke. Åh, oh, god damn it. Nej, ikke nogen, ikke nogen. Sådan der, det var den var min skyld. Der. Au. Damn you. Au. Sådan er det. Skal du lære det? Hvorfor kan jeg ikke løbe? Åh, længere op. Super. Kan det blive bedre? Nu bliver jeg rundt sådan. Havde. Og så ud til Skyrim igen. Det er godt, der står sådan noget. Ellers ville jeg da blive forvirret over, hvor jeg var henne. Og ind i døren her. Der er ikke nogen. Der er ikke nogen.
Ja, slap ikke. Jamen, så fortsætter vi igen til næste. Tak fordi I så med.